Det første rum, man kommer ind i her i Studentervæksthuset, det er Sandbox. Som vi også kan se lige nu, så er der ved at blive holdt et kursus her, og der bliver holdt rigtig mange foredrag. Så har vi det her sofaområde, hvor man både kan sidde og hænge ud, men hvor vi også holder fredagsmøder hver fredag, hvor vi sidder og taler om, hvordan det er gået med vores virksomhed i ugens løb, og deler vores succesoplevelser. Hvor Sandbox, som vi var i før, det er ligesom der, hvor man sidder, hvis man ikke har noget konkret, man arbejder på. Så herinde i Takeoff, det er alle os, som har en konkret idé, en konkret virksomhed, som vi arbejder på. Her sidder vi. Mie Nielsen studerer antropologi ved Aarhus Universitet. Men ved siden af sit studie driver hun sin egen virksomhed. Talerøret er Mie. Sammen med en medstuderende har Mie grundlagt virksomheden Talerøret, der sælger kreative og underholdende foredrag af universitetsstuderende. Velkommen til mit foredrag med Darwin på dating. Fordi at vores foredragsholdere jo er studerende, så kan vi garantere, at foredragene både er underholdende, og så er de lærerige, men samtidig er de af kvalitet, fordi de her studerende jo ved en masse. Det er jo den nyeste viden, der lige kommer fra universitetet. Så mit firma er ligesom datingbureauet mellem kunderne og foredragsholderne. Studenten af Væksthus Aarhus gør det muligt for universitetsstuderende at skabe virksomheder med udgangspunkt i de studerendes faglige baggrund. Siden 2009 har Væksthuset kastet over 90 virksomheder af sig. Hvis vi ikke havde haft studenter Væksthuset, så var det ikke blevet til noget. Det betød, at da vi fik en idé, der havde vi et konkret sted at gå hen, at der var nogen, der kunne hjælpe os med, hvor vi skulle starte. Også det der med, at vi havde et fysisk sted, hvor vi skulle mødes, det betød bare virkelig meget, at vi ikke skulle sidde. Altså jeg har min lejlighed er 44,7 kvadratmeter, og min kæreste han er arbejdsløs. Så hvis vi skulle sidde derhjemme, og min kæreste skulle sidde og se fjernsyn, eller hvad han nu lavede, det ville aldrig have gået, det ville have blevet surt. I stedet for, så kommer vi herop, hvor det er sådan et inspirerende miljø. Man kan gå op, man kan lave sine arbejdsopgaver, og man kan tage hjem igen. Men det betyder også, at der er nogen, der spørger til råds. Udover faciliteter, relevante kurser og professionel rådgivning, er det ikke mindst fællesskabet, der er vigtigt for de unge iværksættere. Det er både sådan nogle lavpraktiske ting med, at vi har et fysisk sted at sidde, der er hæve-sænke-skrivebord, der er kaffe, der er god stemning, der er varme, der er et sted at tage hen. Og så er det sociale også. At vi har et sted at mødes og et sted at hygge. Og en masse nye venner, der forstår, hvilken proces man går igennem, og godt vil høre med ens firma 24/7. Det er meget lidt. Som en del af aftalen med Studentervæksthuset får iværksætterne tilknyttet en erfaren coach, der giver råd og vejledning igennem processen. Hej Mie. Hej Kim. Godt at se dig igen. Ja, lige måde. Så du har lavet en dagsorden for i dag? Ja, det har jeg. Mit forhold til min coach er nok, at han er sådan en, der hjælper mig også med firma, men han er også sådan en, der rigtig meget hjælper med alt muligt andet. Den første opgave, jeg faktisk kom til ham med, var, at jeg sagde, at jeg har ikke nok tid. Jeg er stresset, og jeg er ked af det, og har det helvede til lige nu. Kan jeg godt snakke med dig om det? Og så er det sådan, du kan snakke med mig om alt. Men jeg kan også mærke, at alt det der med salg og markedsføring, det er sådan et område, hvor jeg føler mig sådan lidt utilstrækkelig. Ja. Når han er sådan en professionel firmamand, og så alligevel så, at han kan rumme, at jeg er sådan en, hvor firma og tid og fritid og det hele sådan hænger meget sammen, og jeg er meget sådan humør bliver meget påvirket og kan godt blive sådan ked af det og lille nogle gange, men kan også godt have store armbevægelser, at han kan rumme den der hele Mie, og det er kun en professionel Mie. Det synes jeg er mega fedt. Og det betyder alt, fordi ellers kunne det ikke fungere. Inden for Væksthusets vægge er Mies virksomhed vokset, og i dag har Talerøret tilknyttet 10 foredragsholdere. Og jeg har ikke indberettet moms endnu, hvis det er. Nogle gange kan man godt tænke, ej, vi burde have noget meget længere, men hvis man bare kigger på alt det her, som vi sad og legede med i starten, vi nåede jo at få bestilt 250 visitkort, hvor der stod studenterforedrag, og så fandt vi pludselig ud af, at vi skulle skifte navn. Så vi jo noget vildt langt. Haft opture og nedture, haft vores første salg, og altså. Så det handler jo om processen og om udviklingen, og så må vi se, hvor vi ender. At starte en virksomhed op for bunden har ikke været nogen nem opgave. Men for Mie har det været det hele værd. Jeg har udviklet mig rigtig meget. Jeg er blevet mere bevidst om, hvem jeg selv er, tror jeg. Og tror også, jeg er blevet mere glad. Altså, blevet mere tilfreds, fordi jeg laver noget, jeg synes er virkelig sjovt. Og samtidig går på universitetet og får en masse ny viden. Det synes jeg er rigtig fedt. Og jeg kan bruge det, jeg lærer fra antropologi i firmaet og omvendt. Så det hele giver rigtig meget mening lige nu, synes jeg. Nu ser om det også gør det om måned. Det kan godt være en rutsjebane lige nu, eller nogle gange. Men lige nu giver det hele rigtig meget mening. Så det er rigtig dejligt.